Jeg er Kellemann 812, og i dag skal vi have en Let's Build mere. Hvis nogen ikke ser første afsnit, så kan I lige tage ind og se det. Der bygger sådan en romersk inspireret bygning. Denne gang vil jeg bygge en bro, og der er mange af jer, der er kommet med nogle rigtig gode kommentarer til, hvad jeg kan bygge. Der er også mange af dem, jeg har taget til mig, og hvad skal nok prøve at kigge videre på. Men ja, det er en kombination af flere ting. Jeg vil gerne have noget, som kan lade sig gøre på relativt kort tid. Det sætter altså nogle begrænsninger til, hvor stort det kan være. Og samtidig skal det også være noget, jeg selv har en lille smule inspiration og en idé til, hvordan det kan bygges. Så det vil sige, at der er mange af idéerne, dem arbejder jeg lige lidt videre med, som jeg godt kunne tænke mig at bygge. Men jeg skal lige have en god idé, for jeg ligesom kan vise jer et eller andet. Det skal jo gerne være noget, som gerne skulle blive nogenlunde pænt at kigge på. Og selvom ideen er god, så er det ikke sikkert, at jeg har en idé til, hvordan jeg kan bygge et godt eksemplar af det, jeg nu gerne vil have, jeg skal bygge. Og derfor kan det godt være, at det går lidt tid, inden jeg lige finder på et eller andet smart. Men det er fedt, at I må godt komme med flere kommentarer. Der må godt være noget her til den her video også. Så hvis I har en god idé til, hvad man ellers kan bygge, så skriv endelig det. Det skal bare være noget, der kan gøres i en video, og ikke noget, der skal tage flere uger. Og omvendt skal selvfølgelig heller ikke være så simpelt, så det ikke er en udfordring. Men prøv at se, om ikke I kan finde på et eller andet. Jeg har lavet, jeg tænkte mig at bygge en bro i dag, hvis jeg ikke har sagt det. Nu har jeg lige glemt det. Og derfor har jeg lige bygget, det er faktisk lavet med World, det er den her lille halløj her. Men jeg vil bygge en bro mellem de her to tinder. Og det kan man gøre på rigtig mange måder. Og en bro kan sikkert også finpudses på rigtig mange måder. Men nu vil jeg prøve at bygge en bro her. Og det skal siges, jeg har faktisk ikke, jeg er ikke en helt 100% klar idé om det, men jeg har bygget en bro, nu kan jeg godt vise jer bagefter. Som jeg har tænkt mig at bruge som inspiration for det her. Men det bliver ikke en kopi af den, eller jo, det kan sgu egentlig godt være, at det bliver en kopi. Det bliver nok noget, der minder meget om den i hvert fald. Men pointen er egentlig bare, at det skal være noget, der kan gå fra A til B her, og så skal det selvfølgelig se lidt lækkert ud. Men vi prøver ad en gang og se, om ikke det kan lade sig gøre. Og det her er desværre ikke noget, som jeg sådan 100% bare lige kan bruge World Edit til. Det bliver en lille smule mere besværligt i hvert fald. Så der kommer til at være lidt mere manuelt arbejde, men vi prøver lige at prøve os frem en gang her. Det er faktisk allerede lidt galt det her, ikke? For jeg kunne faktisk godt tænke mig at bygge en stone brick. Der var en del spørgsmål sidst på omkring alt det her world edit og så videre, jeg har brugt, og jamen, jeg skal nok lave noget guide til det på et tidspunkt, men det bliver altså ikke lige nu. Det bliver, når World Edit er opdateret, og det passer ind i min øvrige serie omkring server og så videre. Og ellers ligger der allerede en, der forklarer nogle basale ting om World Edit, så ja. Sådan der. Jeg laver en, der er 3 bred, eller hvad? Spørgsmålet, vi skulle måske lave den 4, fordi så passer det med bredden her. Vi prøver. Den bliver 4, den her. Så kommer den nok også til at se en lille smule bred ud. Og det her er jo egentlig, kan man sige, grundformen på en bro. Så skal der selvfølgelig noget vej imellem alt det her. Men det skulle gerne kunne lade sig gøre. Vi skal så nok lige have skåret lidt af det her væk. Hvis jeg nu lige laver et eller andet her. Move til. Og her. Move til. Der. Ja, det er måske lidt dumt, den her der. Eller hvad? Skal vi lige rykke det hele her? Det gør vi sgu lige. Spørgsmålet er, nå, det ved vi jo ikke engang, hvad vej det her er. Det bliver vi nødt til at tjekke. Det der, det er nord. Så, hvis vi skal have rykket hele den her, så skal vi rykke den mod vest. Sådan der. Det tror jeg umiddelbart er en lille smule bedre. Det er egentlig bare fordi, ellers ser det lidt sjovt ud kanten, hvis den står sådan lige der. Så jeg tror, det her bliver lidt pænere. Lad os håbe det. Og så skal vi så lige have lavet et eller andet ganghalløj på her. Det kan vi lige hurtigt gøre. Den laver vi her til. Der sætter vi altså bare nogle planker til at starte med i hvert fald. Vi kan altid ændre lidt på materialerne. Og selve broen her er der jo ikke noget svært i. Og det er jo heller ikke, nu skal jeg sige, det her bliver altså ikke et mega avanceret projekt. Men ideen var jo så, at vi ville lave et eller andet gejl ned under broen. Eller eventuelt ovenover broen. Muligvis begge dele.
Det jeg i hvert fald godt kunne tænke mig at lave, det var at lave en, for det første på brugen til at se en lille smule realistisk ud, ved at man laver, og det, jeg er på ingen måde arkitekt eller noget, men ved at lave en eller anden form for støtte til det. Og der tænker jeg, at man kunne lave sådan en halvcirkel, der går rundt og ned langs med her. Så det vil sige, hvis vi nogenlunde finder midten af broen, det her, og så går en lille smule ud, så forestil os det her. Og så begynder man simpelthen bare at bygge sådan en halv cirkel her. Nu må vi håbe, at jeg kan finde ud af det. 3, 2, 1. Og så laver vi en mere. Og så nu der spørger, hvorfor jeg ikke har game mode på. Det, og jeg hader bare game mode, så derfor vil jeg hellere undvære. 2, så skal den sådan set være 3 her, jo. Det var nok ikke helt så smart, det der, eller hvad? Sådan der. Ja, det skal ikke være der. Vi gør lige noget andet. Vi gør sådan her. Gør ikke noget, den ikke går så skarpt ned. Sådan der. Det der er nok lidt pænere. Sådan der vil jeg så lave på begge sider, tænker jeg. Så hvis vi nu finder en passende sted, kan vi altså lige rykke lidt på det. 1, 2, 3. 2. Og 2 igen. Jeg er lidt i tvivl her, hvordan den egentlig ser ud. Her skal der være 2, 2, 1 og 1. Og så skal den her faktisk være 2 her og 2 her. Det passer lige. Så skulle de gerne være ens, de to sider der, ikke? Altså, det ser så ikke helt ens ud, fordi den her over, der går lidt i vej. Men umiddelbart er de ens i hvert fald, så det er fint. Og det kan man så lave på begge sider selvfølgelig. Det her, det giver en fornemmelse af, og det er jo det, der måske nogle gange gør, at bygningerne ser pænere ud. Det er faktisk, at de også ser realistisk ud på en eller anden måde. Jeg ved godt, det her er jo ikke realistisk, men det bliver måske mere realistisk i hvert fald af, at det ser ud som om, at der rent faktisk er noget, der støtter broen. Nu gør vi lige lidt snyd her, og bare, eller snyd og snyd. Nu gør vi bare sådan her. Der kunne vi gøre det smart, at vi bare stiller os her for eksempel. Og siger copy, og så stiller vi os her, og siger paste. Så skulle der gerne være sådan to her, og de hænger så ikke helt sammen. Der var ideen, at man også lige laver nogle her. Og det samme gør vi jo på den anden side. Modsat den sidste forrige let's build, så kommer den her under til at blive, kan man sige, hele vejen. Eller der, ja, jeg har tænkt mig at bygge det her færdigt, som udgangspunkt i hvert fald. I hvert fald så langt hen ad moden. Altså tit, så kan man sige, når jeg har bygget sådan en som den her, så går der faktisk tit, eller så kan jeg faktisk tit finde på at gå og finpuste over længere tid. Jeg har faktisk også ændret lidt på for eksempel, det var dumt det der. Prøv lige igen, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg stod i det rigtige niveau her. Og det bliver jo ikke så pænt, så hvis jeg ikke gør det. Den er god nok, den der. Og det ser også fint nok ud. Udover, der så lige kom lidt her, men det må vi lige gøre sådan der med. Det er fint nu. Nu har man i hvert fald lidt bro her. Jeg kan vise jer på den anden bagefter. Jeg har lavet en bro, så den her bliver en lille brugt som lille inspiration på. Så kan I selvfølgelig vurdere, om det kan godt være, den anden måske er pænere, eller at der er et eller andet der. De er lidt forskellige størrelser, der er sådan lidt, og nu prøver jeg også at bygge noget, der er lidt anderledes, så det ikke er det samme det hele. Men den her, den er en lille smule mere bred i det, og ikke så bombastisk som den anden. Men egentlig stadigvæk okay. Det jeg så tænker, det var, og det måske allerede, den skulle egentlig have været lidt længere, fordi så kunne man have fortsat cirklen op her. Jeg kan lige vise jer det her. Man kunne godt have fortsat den.
det kan man faktisk ikke engang. Så skal man faktisk helt herover. Og det bliver for lidt, men det kunne man selvfølgelig godt lige gøre sådan her. Det bliver ikke så pænt, tror jeg. Hvis man forestiller sig buen, nej, den er ikke helt god, men man går og forestiller sig buen kørt hele vejen hen, det der, det er noget lort. Men der er for lidt bue til det her, det bliver pænt, så der tænker jeg, enten så skal vi lave et smart system. Man kunne eventuelt lave en bue mere, som så flugter med den anden bue, som faktisk er nogenlunde samme størrelse, som så kommer her omkring. Så vi forestiller os... Og det er da lige før, vi bare skulle lave den der, måske. Jeg snakker lidt med mig selv. Prøver lige en gang her. 2, 1, 1. 2, 1, 1, 2. 2. 3. Sådan der. Sådan der, det her er faktisk starten. Det er fordi den burde faktisk kunne flugte en lille smule med den nedenunder. Alternativt så kunne man selvfølgelig lige gøre sådan her. Og så ser det ud som om, at det passer med nogle af det her nedenunder. Det vil måske ikke blive helt tosset. Det prøver vi lige en gang. Det vil sige på den her og her, der skal være den der. 1, 2, 3. Er det ikke rigtigt? Jo, og så er der 2, 2 og 3. 2, 2 og 3. Og så er selvfølgelig meningen, at jeg skal fortsætte videre, så kunne man så lave 3 igen. Og lige nogle klodser her. 3 igen, og nogle her. Ser lige, om det bliver pænt eller hvad. Det kunne egentlig også godt være, at den her så bare skal være 2. Og det er måske ikke helt tosset. Jeg ved ikke, om I kan se ideen her, men det her er jo, kan man sige, at man kører nogle buer på den her. Og så vil jeg selvfølgelig lige lave lidt gejl på det også. Det kan vi lige prøve bagefter at vise jer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og hvis jeg står her. Siger copy, og stiller os her og siger copy, paste, sådan, upti. Så har vi lige pludselig sådan en her. Så skulle vi nok lige have fikset det der inden vi gjorde det egentlig, men det skulle bare være sådan her. Easy peasy. Så har vi i hvert fald et eller andet, der bliver lidt buet. Og det jeg så tænker, det er, hvilket gav en fed effekt på den anden bro, og det var egentlig sådan set bare det, der var hele inspirationen. Grunden til, at det blev en bro, det var... Det ved jeg ikke. Men det, jeg synes, der ser fedt ud, det er faktisk bare at smække noget gitter i hele det her mellemrum, der er. Lige prøve at se, om det bliver pænt eller hvad. Vi ser lige, om det kan gøres nogenlunde hurtigt. Ideen er, at der kommer op til at være noget gitter her, og det ligesom skal dække broen ind. Plus at, i hvert fald i mine øjne, så giver... Åh, kæft, hvor er jeg ret dårlig til ramme. Men i mine øjne, så giver de her nether bricks også en rigtig god kontrast til det meget kedelige sten og træ. Det giver en rigtig fed farve, og det passer rigtig godt til. Og det er også en stor fordel, for man kunne selvfølgelig også godt have valgt at bruge træfens, og det er der også nogen, der måske hurtigt vil fristes til at gøre, fordi man tænker, jamen nu for eksempel har jeg brugt planker, til at lægge som selve stien i midten af broen, og så tænker man om, så passer det jo også meget godt med, at man lige lægger de her træfens, normal træfens herind. Men så bliver det bare rigtig meget træ at se på. Det er jo rigtig godt, hvis man får noget kontraster i det, man bygger. Og det tror jeg også tit, I har oplevet, hvis man har bygget et eller andet, at der er folk, der kommenterer, at man godt kunne tænke sig flere detaljer, og man tænker, hvad fanden mener du med detaljer? Jeg har bygget et hus, og hvordan skulle jeg kunne få flere detaljer med dem? Tit er det jo bare sådan noget med farvevalg også, og der er noget mere kontrast i tingene. Og det kan også være, at du synes, det er overgrimt, og så er det også helt fint. Man kunne også have gjort det på mange måder. Men
Jeg synes måske det her er okay. Vi ser lige en gang, når den er. Jeg skal lige lagt dem alle sammen her. Og så vil jeg faktisk også gøre det på underdelen af det, sådan så vi faktisk ender med at få, og det kan måske godt være, at vi kan fremhæve det yderligere, men sådan så vi faktisk får sådan en halvcirkel, der faktisk skaber broen. Prøv lige en gang. Og se. Det der synes jeg i hvert fald ikke er helt tosset. Man kan så måske se, synes det er en lille smule for stort, men ideen var, at jeg også vil have det her faktisk. Så det vil sige... Ej, hvor er jeg dårlig til at ramme. Lige de 8 her først. Og jeg ved godt, man kan bruge unlimited kommando og andet herinde, men det er bare en vanesag. Jeg kan godt lide at gøre det sådan her, hvor jeg spawner tingene. Det er en gammel vane, og den har lidt svært ved at slippe. Ej, sådan. Super, super, super. Så hvis vi prøver at kigge på det nu, så ved jeg ikke, om I kan se det, men der er jo ligesom en bue, der kører op her. Og man kunne måske overveje at køre den hele vejen ud, og så altså at lave et eller andet. Kunne godt gøre. Nej, ikke sådan der. Faktisk bare sådan der, ikke? Fordi så kører den faktisk helt vejen ud. Så det vil sige, der skal bare være en sten der og en sten der. Det ved jeg ikke, om vi kan se, men så har man faktisk buen hele vejen hen, og så skal den selvfølgelig også laves her. Kan vi lige prøve at gøre. Og nu når vi er færdige med det her, så burde vi faktisk bare kunne kopiere fra den ene side til den anden, så vi ikke behøver at lave det hele igen. Sådan. Super. Det her var lidt ideen til broen. Synes jeg faktisk er okay. Så hvis vi lige tager og... Det er måske nemmere, at vi bare lige kopierer. Skal vi virkelig tage det hele her? Eller hvad? Det gør vi. Vi tager herover og hertil. Og så står vi her. Og skriver copy. Nej, det gør vi ikke. Sådan der. Hov, det ville den sgu ikke. Sådan. Og så stiller vi os her og paster det ind. Så lige lavet det på begge sider. Det er måske ikke helt tosset. Nu er det lige fordi jeg kopierede, så er det lige løbet lidt her løbsk. Faktisk her mangler der jo så netop den her sten, som ikke var kommet med. Det skal faktisk være den der. Den passer perfekt. Og her er der faktisk ikke nogen, så det er super. Det her kunne sagtens være en bro, og den skal selvfølgelig lige finpudses en lille smule. Og så skulle man lave nogle fancy veje og så videre, og man burde måske også overveje, om der skulle være en eller anden form for bropille i midten, der gik hele vejen ned i vandet. Det synes jeg vil ødelægge det en lille smule nu, og det kunne man også godt, det er jo sådan en slags hængebro det her, som så ikke netop ikke behøver pillen, den støtter ud i det her, og det her det hiver op og sådan noget. Det kunne måske godt lade sig gøre. Jeg ville nok overveje, om man lige skulle lave sådan noget, et par sten her. Og muligvis også en til, sådan så at igen det ser ud som om, at der er en eller anden form for support. Men lige den der, den ser for eksempel ret grim ud. Så skal man faktisk lave den her. Så har man lige nogle piller her, der støtter. Så det vil sige, der skal der så være en. Og der er et eller andet galt lige her, der ikke? Nu lægger jeg lige en smule desuden, det beklager jeg. Der er et eller andet galt. Der også sådan. Og her er der faktisk også noget galt, ikke? Så må der også være noget galt her. Okay, den lægger lige lidt, det beklager vi. Den har det ikke helt. Jeg er ikke helt glad for at optage øjeblikket i min computer. Vi tager lige... Det kan vi ikke have, det her lag.
Så vi tager lige en hurtig pause. Lopik. Så er vi tilbage, og nu er laggen i hvert fald væk. Jeg håber ikke, det bliver... Det går, at det kommer lidt igen, men vi prøver lige at se, hvor langt vi kan komme. Nu er... det her, det er grundtingen. Jeg tror, den, jeg kan prøve at fylde lidt flere detaljer på, og så kan vi måske lige se den igen. Jeg også kan lægge nogle billeder ud på min Facebook-side, så kan du se, hvad slutresultatet blev. Der kommer lidt flere detaljer på. Der skal i hvert fald noget lys på, nogle fakler, forskellige ting og sager. Og det kan også sagtens være, at man kunne lave et eller andet fancy med at kæde noget af det her ned sammen. Eller eller det vil jeg lige prøve at lege lidt med, også eventuelt en pille. Men jeg vil gerne lige slutte af med at vise jer den anden bro, jeg egentlig har lavet, som har været inspirationen for den her. Den ligger herovre et sted. Upti. Lige her. Den er ikke så stor. Og det igen var det jo netop bare det, der var inspirationen. Det er også bare sådan en bro her. Jeg kunne også lige hurtigt lave det her. Fence op på toppen måske, det kunne man godt lige gøre. Og der har jeg så lavet sådan en lille sti her, der render rundt ned af muren. Og der er så lavet noget tårn også. Jeg overvejede faktisk, at det var tårnet til at starte med, der skulle være selve Let's Build. Men jeg var ikke helt tilfreds med tårnet, så det blev altså ikke til videre med det. Men og det hele, altså det der har inspireret mig ved det her, ligesom vi kiggede sidst på en bygning, der så jeg et tårn, og det var bare et helt normalt Minecraft-billede, hvor de havde brugt det her fence til at lave, fylde nogle sådan noget tomt luft ud et eller andet sted. Det var egentlig, det var hele det, der inspirerede mig, og så tog jeg fat i broen, og så byggede den, og jeg byggede tårne her og så videre. Det var egentlig bare det, der var inspirationskilden, og ikke så meget andet. Og det er det, jeg så arbejdede videre med broen. Så det var egentlig bare et eksempel på, at det her med, at man finder en lille idé, som man så kan prøve at bruge til noget i nogle andre bygninger. Og det kan så være nogen, der ikke synes, at det her nether brick fence er så fedt, og så bliver hele den her kreation nu ret rimelig grim at se på. Men det er jo smag og behag. Det var Let's Build. Vi går lige tilbage til den anden bro. Det var Let's Build for den her omgang, og jeg håber, I kunne bruge det til noget. Husk endelig at skrive nogle kommentarer om nogle andre bygningsting, I godt kunne tænke jer at se. Skal jeg nok prøve at arbejde videre med det og prøve at finde på et eller andet, vi kan bygge. Jeg kommer ikke til at have en helt fast frekvens med de her Let's Builds, fordi det kræver, at jeg har noget inspiration til at bygge det, jeg bygger, men jeg skal nok prøve at lave dem sådan relativt, ikke ofte, men med jævne mellemrum. Og der er heller ikke nogen til at lave en Let's Build, hvis ikke jeg har noget, der rent faktisk har en eller anden form for retfærdighed til noget, jeg selv synes er okay. Det, I kan sagtens være uenige, men det er lidt forskelligt. Jeg skal i hvert fald have noget inspiration, før jeg kan bygge et eller andet. Så det var alt for mig den her gang. Husk at synes godt om, hvis du kunne lide videoen, og skriv selvfølgelig gerne nogle kommentarer. Og hvis du ikke har subscribet, så husk også at gøre det. Og ellers tusind tak, fordi du kiggede med. Hej hej.